Det er jo et faktum, at vi i Danmark lever længere end tidligere. Ifølge Dansk Statistik, så vil befolkningsgruppen 80 år eller derover vokse med 57% frem til 2030. Det antages derfor også, at vi alle på et eller andet tidspunkt i vores liv vil opleve en form for funktionsnedsættelse, enten permanent eller midlertidigt i løbet af vores liv. Derfor så synes vi også, at det er så vigtigt at arbejde med tilgængelighed, og ikke mindst det, vi kalder inkluderende design i vores digitale udvikling. Det er vigtigt at huske, at funktionsnedsættelser ikke nødvendigvis betyder, at man er helt døv eller helt blind, men der er en stor befolkningsgruppe in between, som lever med funktionsnedsættelser, enten et nedsat syn eller nedsat hørelse eller noget helt tredje. Og det er vigtigt, at vores digitale produkter også kan bruges af dem. En af dem er Pernille, som er født med en genfejl, der gør, at hun har et nedsat syn. Og der var ret nysgerrig på at høre, hvordan hun oplever hverdagen, som i dag bare er rigtig meget digital, og hvor vi har enormt meget interaktion med digitale eller skærmprodukter. Pernille, inden vi sådan dykker mere ned i det, vil du så ikke starte med at fortælle lidt om dig selv? Det kan du tro. Jeg hedder Pernille, og jeg er 30 år gammel og arbejder som health coach i en virtuel vægttabsklinik. Så jeg sidder og vejleder medlemmer gennem en skærm, faktisk. Gennem en skærm, ja. Yes. Og hvis du sådan lige kort træk skal forklare mig, hvordan dit syn er i dag, og hvordan det sådan påvirker din hverdag. Så jeg har en øjensygdom, hvor jeg har en blind plet i midten af mit synsfelt, som lige nu er sløret. Det kan være, at den bliver grå eller sort med tiden. Det er der ingen, der ved. Det går meget langsomt, heldigvis. Men så jeg har ligesom en sløret plet i midten af mit synsfelt, som forstyrrer de ting, jeg kigger på. Og hvornår var det blev opdaget? Så jeg blev diagnosticeret i 2017. Hvilket jo egentlig ikke er så længe siden. Og det er noget, altså det er jo som sagt noget, jeg er født med, men det udvikler sig så langsomt, at det er blevet opdaget ret sent hos mig. Men der er en risiko for, at du ender med at blive helt blind? Ja, jeg vil altid have noget syn sådan i periferien, men det er sådan, mit primære syn kan godt forsvinde helt, ja. Og hvordan har det påvirket din hverdag? Altså det har jo krævet noget omstilling. Der er mange ting, jeg ikke kan nu, som jeg kunne for et par år siden. Så det er noget med hele tiden at finde på nye løsninger. Jeg må for eksempel ikke køre bil længere. Det var jeg meget glad for. Det er også lidt en udfordring at køre på cykel nu. Så jeg skal hele tiden lige tænke mig om. Især hvis der er for eksempel vejarbejde eller omdirigering. Så er jeg nødt til at køre bag ved nogen, så jeg kan se, hvor de kører op på fortovet. Fordi ellers så tager jeg den bare direkte op over. Og ser ikke, hvis der er ramper og sådan noget. Så der er en masse små justeringer, jeg hele tiden skal gøre.